Det er en ære at spille sammen med Martin. Lars, han er bare så nuttet og god. Der går Magic 9. Og hvilken dyst det er. Kjellberg, han er legendary. Johannes kom tilbage. Det var nice at se ham igen. Og alt det der grøntsager. Åh, der er så meget, tænkte Simon. Og så er vi klar. Jeg står mega klar der. Og vi ruller de tønder. Jeg er mega god til det. Men jeg er altid over bag ved kameraet, så man ser ikke, hvad jeg laver. Og syd, de kan bare vælte den der tønde helt vildt. Og så får vi ris og olie. Og Martin, han er bare mega glad, fordi han er mega sulten. Og Marie, hun er altså også sulten og har mange gode planer. Og så får holdt syd grøntsager. Det er bare mega snød. Dem kunne vi godt have brugt, tænkte Maj-Brit. Johannes, han har det dårligt. Det er synd. Og Thijs har mega mange historier. Han har så god humor. Og nu er hun den sejeste kvinde, nogensinde set i Robinson. Og Thijs, han er bare mega klar til at smadre Annas i den her klods med vores konkurrence. Og han er så god til det, Thijs. Og han vinder, selvom at Annas får kongekronen på. Johannes har mere energi. Det er dejligt. Jeg har mega meget energi her. Det er også godt. Og han er virkelig glad for mig, Britt. Så er der Gladiator Mode. Ej, jeg var bange her. Hvem havde vundet? Vi går i vandet, det er legendary, går hen, og vi ved ikke, hvem der har vundet her. Og en vild dyst, jeg sidder godt nok over, fordi der ikke er plads til svæklinge i hans ekspedition. Men Thijs og Johannes, de tager den. Desværre kan Johannes ikke mere, det er så træls. Men syng opera med Kemal.